Sidste år, da der var sådan en åbning om sommeren, der gjorde man heroppe i Aalborg Kommune det, at man rullede et kulturakademi ud med kunst og musik og en masse børn og unge, som man samlede faktisk. Det var både musikere fra Aalborg Symfoniorkester, og så var det undervisere fra sådan det mere street undergrundsmiljø, der var kunstneriske i det her, der blev en karavane. Og de fik lov til at lave et værk, og det værk har vi fået lov til at vise. Et stykke med hiphop, kan man sige, som gerne skulle give jer alle sammen derude et sådan stærkt og sanseligt indtryk af, hvad det er, at man kan, når man bringer en flok unge mennesker sammen med den professionelle kultur og en række af de her undergrundspop-upper, som kan noget med at inddrage os alle sammen i fællesskabet. God fornøjelse, indtil vi ses igen kl. 13.30, hvor vi har en faglig opvarmning til den politiske debat. Og gammel fra barn, varm som en sommerdag ned på strand. Jeg ved, du ved, Nancy er på. Hænderne i vejret, alle sammen op at stå. Yep, lad mig vise dig noget, skat. Hvem sagde, piger ikke kan rap? Yep, lad mig vise dig noget, skat. Hvem sagde, piger ikke kan rap? Maja hedder Sam, du kan finde mig i Milano. Hopper op og ned, lidt ligesom Mario. Helt klar nu, find mig i vang. Det er koldt i kvarteret, men jeg holder stadig varm. Afdeling 12, det her var flokken her. Der er ikke nogen, der kom og fucker her. Du ved, hvad klokken er. Kom det så, 94.00 midt til her. Det er derfor, at jeg dræbte de kat. Jeg maskerede med en hat i den mørkeste nat. Det kunne de pæne piger, der kan få min snap. Maja kommer flyvende, helt ind i syvende. Pige, jeg er der, Maja, drengene er tyvende. Aldrig lyvende, kender ingen falske. Du er lige så fake, ligesom du lige for din huske. Prøv at sikre lige grænne.